Ja, men så vil jeg byde velkommen til Videnskabernes Selskabs sidste offentlige foredrag i den her sæson, som er den anden paneldebat om den finansielle krise, hvor vi har professor David Lando fra CBS, Katarina Juselius, professor fra Københavns Universitet, og Torben Andersen, professor fra Aarhus Universitet, til at diskutere krisen, og de taler i den rækkefølge, jeg har sagt. Jamen, tak til jer alle sammen, fordi I er mødt op i aften og for at høre om finanskrisen. Hvis jeg virker nervøs, så er det ikke, fordi jeg bliver filmet, så er det, fordi min gamle vejleder sidder nede på anden række. Så til alle gymnasieelever, så ved I, at man holder aldrig op med at gå til eksamen. Jeg vil fortælle jer om to meget centrale ting i forbindelse med finanskrisen. Det er jo en meget, meget kompleks krise, som vi stadig prøver at forstå i alle detaljer, som har utrolig mange komplekse mekanismer i spil. I stedet for at give jer 15 minutter lidt diffuse med mange begreber, så vil jeg fokusere på to af de ting, som jeg mener er helt centrale for den her krise, nemlig gearing og bankruns. Jeg har ikke rigtig noget godt ord for det på dansk, men det vil I få at vide lidt senere, hvad det dækker over. De er i kernen af alt det, der fik finanskrisen til at foregå, og de vil være i kernen af fremtidige finanskriser også. Det jeg vil gøre, det er, at jeg vil bruge nogle eksempler til at forklare, hvad de her ting dækker over. Lad mig først bare starte med helt simpelt at forklare, hvad gearing er. Det er i virkeligheden det, man kunne kalde delvis lånefinansieret ejerskab. Så det betyder simpelthen, at man får ejerskab over nogle aktiver, dels ved selv at komme med nogle penge, men også ved at låne penge fra andre, som hjælper en til at købe de her finansielle aktiver. Og det, der er meget centralt for det, vi skal kigge på nu, det er at forstå, at gearing er en måde, man kan øge forrentningen af sin egen kapital. Og det vil jeg prøve at forklare i stor detalje, for det er meget centralt for hele det spil, der foregår i finanskrisen. Jeg vil også forklare, hvordan gearing, det at geare investeringer, samtidig giver stor sårbarhed, når markeder går nedad. Gearede investeringer er overalt omkring os. Når vi køber fast ejendom, er det typisk ikke tilfældet, at vi har alle pengene med. Vi har måske til udbetalingen, men vi får lån fra en realkreditinstitution. Så måske disponerer vi over en ejendom, der er 2 millioner kroner værd, men er kun selv kommet med de 200.000. Vi har lånt 1,8 millioner. Vi har aktieselskaber, de er gearede forretninger. Der er ofte en egenkapital, men der er også meget ofte fremmed kapital. Der er gæld indenover. Det gode hus, vi sidder i i dag, har store forbindelser til Carlsberg, jo, som for eksempel har udstedt erhvervsobligationer, men selvfølgelig også har aktier og egenkapital. Banker har meget stor del af deres aktivitet. Deres aktiver, det er jo i meget høj grad lån, de har givet til folk. Der er folk, der skylder bankerne penge, det er deres aktiver. Hvordan har de fået penge til at give de lån? Jamen det har de ved, at folk har skudt penge ind i banken. Både som aktionærer, men også som folk, der har almindelige konti i banken. Vi kan i aviserne se historier om private, der køber aktier og låner penge til at købe aktier. De er ikke tilfredse med at have nogle penge at investere. De vil godt låne mere for at kunne investere endnu mere. Det var det, vi så i Roskilde Bank, der har kørt mange sager af den type. Der findes en række finansielle instrumenter, man kan købe, hvor man egentlig ikke låner for at købe mere af dem, men hvor der i selve instrumentet ligger en indbygget gearing. Optioner, strukturerede produkter er eksempler, der findes en lang række andre. Hedgefonde lever i meget høj grad af at finde små investeringsmuligheder, som kun er profitable, når man kan geare dem op. Og endelig foregår der i handelsfunktionerne i store banker en masse gearing, som jeg godt vil ind på, men det er et meget teknisk område, men det er i virkeligheden der meget af hele det her foregår. Lad mig lige prøve at forklare helt simpelt, hvorfor gearing giver højere afkast på egenkapitalen. Vi forestiller os en virksomhed, der har nogle aktiver. Det kan være en fabrik eller et eller andet, som det koster 100 kroner at etablere. Og den måde, de har fået de 100 kroner, det er, at der er kommet nogen med nogle aktie, noget egenkapital, 50 kroner, og så har de lånt 50 kroner i banken. Det er den måde, vi har finansieret det her. Vi håber så, det gør vi til tid 0, vi håber så, at der går et år, og virksomheden genererer noget værdi, så den er hele pakken om et år er blevet mere værd. Det ved vi ikke på forhånd, men vi kan håbe på det. Nu er det, hvad er det, der adskiller gæld og egenkapital? Det er, at når vi kommer til år 1, så skal virksomheden først og fremmest betale gældshaveren tilbage. Det er, de har første prioritet. Det er det, der definerer gæld.
Egenkapitalen får så, hvad der er til overs. Men lad os gå ind i et godt scenarie. Virksomheden vokser og bliver 110 værd i næste periode. Hvis gælden er blevet lånt til 2%, så skal de godt nok betale 51 tilbage på det her tidspunkt. Men der er nu 59 tilbage, som er egenkapitalens værdi. Summen af de to er jo de 110. Der har vi altså, at selvom aktiverne kun voksede med 10%, jamen så er egenkapitalen jo altså vokset med 18%, nemlig fra 50 til 59. Man har fået større afkast. Det er samme grund til, at der er forskel på, om man køber en lejlighed til 200.000, som så stiger 50% i værdi, og man har 200.000 til udbetaling, eller om man køber en strandvejsvilla til 5 millioner med 200.000 udbetaling, og den så stiger, måske til dobbelt, fordi så tjener man jo mange penge på sine 200.000. Jo mere vi giver, jo mere gang i den kan vi få på egenkapitalen. Så nu har jeg taget en virksomhed igen, men der har jeg lavet lånedelen være større. Nu har den lånt 90 for at komme i gang, og egenkapitalen har indskudt 10. Det går igen godt, vi er før finanskrisen. Den vokser til 110. Gælden skal betales tilbage, stadig med 2%. Det har jeg regnet mig frem til 91,8. Der er så 18,2 tilbage. Her der forrentede egenkapitalen jo nærmest med 82%. Kæmpe forrentning pludselig. Simpelthen fordi man har gearet op, som det hedder. Se, lige så dejligt det er, når det går godt, lige så følsom er man over for, når det går skidt. Det kender man også fra boligmarkedet igen. Køber man en meget værdifuld ejendom med en lille udbetaling, så skal der ikke ret store prisændringer til i ejendommen, før man har mistet sin friværdi. Det er det, der foregår her. Dog ikke helt med friværdien væk. Man investerer 100. Desværre falder de til 95. Det gik ikke helt så godt. Gælden skal betales tilbage først, så den beslaglægger de 91,8. Der er kun 3,2 tilbage til egenkapitalen. De har altså mistet 68%. Så vi har altså en situation, hvor høj gearing giver højt afkast, når det går godt, og et ordentligt smæk, når det går skidt. Når vi skal forstå nogle af de mekanismer, der så sker i finanskrisen, så skal vi forstå, at der ofte i forbindelse med gearing er det, man kalder kapitalkrav. Det er for eksempel det, som banker er udsat for, den måde, man regulerer banker. Det er, at man insisterer meget simpelt fortalt. Jeg håber, det er okay, jeg simplificerer en lille smule. Men man insisterer på, at egenkapitalen skal have en vis størrelse i forhold til aktiverne. Ideen er, at I som indskydere har sat penge i banken, dem vil I gerne kunne komme og hæve. Banken har lånt ud til alle mulige folk, der vil lave virksomheder, landmænd, folk, der skal låne til forbrug, alt muligt. De har lånt ud. Hvis der pludselig er mange af dem, der ikke kan betale, så vil vi ikke risikere en situation at komme i en situation, hvor de folk, der har indskudt penge i banken, ikke kan få deres penge tilbage. Så der skal være en stødpude heroppe til at sørge for, at man kan tage noget tab. Det er det, man regulerer. I praksis mere indviklet end det her, men det håber jeg er okay. At vi siger, vi tænker bare på det som om, at denne her boks skal udgøre en, lad os sige 10% af aktiverne. Så er det sådan, at hvis denne her falder i værdi, så kunne man jo prøve at gå ud og rejse ny egenkapital. Det vil jeg komme ind på et øjeblik. Det kan i praksis ofte være svært. Så lad os nu for et øjeblik forestille os, at denne her bank skal møde kapitalkravene ved at nedbringe sin gæld. Men så er den faktisk nødt til at frasælge 63 værdi aktiv for at få bragt aktiverne helt ned på 32, sådan at den her lille bid egenkapital igen udgør 10%. Det vil sige, at vi har altså en situation, hvor hvis man skal overholde kapitalkravet på 10%, så har en ændring i 5% i det her underliggende aktiv betydet, at banken må skalere sine aktiviteter ned til en tredjedel. Et meget voldsom reduktion af aktiviteterne. Denne mekanisme her er central. Man kan sige, kommer jeg ind på igen, man kunne også få ny egenkapital ind. I praksis er det ikke altid så nemt. Det vil jeg vende tilbage til. Det, der ofte sker, det er, når vi har sådan et prisfald på aktiver, så får vi en negativ spiral. Nemlig, at aktiverne falder. Den grønne side bliver mindre værd. Kapitalkravet er ikke opfyldt. Der er for lidt egenkapital. Man er nødt til at sælge aktiver fra. Det presser prisen ned i markederne på de aktiver. De falder længere ned. Kapitalkravene er ikke mødt. Og så kører den dårlige spiral. Det er en typisk krisemekanisme i gearede markeder, hvor der sker det, man så kalder en deleveraging, eller man er nødt til i hvert fald at opfylde kapitalkrav. Så den her frasalg af aktiver, det kan jo altså nogle gange ske, fordi banken eller er gået fallit og er nødt til at sælge fra.
Det kan også være simpelthen bare som led i at nedbringe gearingen. Som jeg nævnte før, så kan man nogle gange forsøge at skaffe ny egenkapital ind, men det er ikke altid, det kan lade sig gøre, blandt andet på grund af det, man kalder debt overhang-problemet, at der er nogle gældshavere allerede, og hvis man putter flere penge ind i virksomheden, så tilfalder meget af de penge, mange af de penge gældshaverne. Tænk på Brøndby, hvis I følger med i fodbold, har en feriepengegæld på, var det 24 millioner, er i økonomiske vanskeligheder. De finder så heldigvis folk, der vil putte penge ind i virksomheden. Men der er ingen tvivl om, at de første af de penge, der går ind, de går altså til at betale den her gæld af. Og det gør jo altså, at det er op ad bakke med hensyn til forrentning af egenkapitalen, den nye egenkapital fra starten. Det kalder man debt overhang-problemet. Og det er en grund til, at det kan være svært at rekapitalisere virksomheder, der er i finansiel vanskelighed. Nu har jeg talt om gearing, og vi har fundet ud af, at gearing er en dejlig måde at skaffe sig lidt mere gang i den, lidt højere afkast, men det er også en risikabel forretning. Små tab kan betyde, at egenkapitalen mister rigtig mange penge, og det kan give anledning til negative spiraler i økonomien. Der er et andet fænomen, og nu kommer vi tættere på bankruns, som også er meget vigtigt at forstå, når vi taler banker. Nu har jeg ikke sat tal på, men i stedet for forestillet mig en utrolig simpel bank her, som i sine aktiver har givet nogle, skal vi sige, toårige lån. Tænk på nogle forretninger, eller nogle landmænd, eller nogle andre, der har lånt til nogle ting, og aftalen er, at de skal betale lånet tilbage om 2 år, med renter selvfølgelig. Banken ligger også med sedler, og den ligger måske også med lidt statsobligationer, som kan sælges meget hurtigt og give penge. Hvordan har den fået penge til at købe sedlerne og statsobligationerne og give de 2 årige lån? Det har den ved dels at der er nogle aktionærer, og dels at modtage anfordringsindskud, altså almindelig bankkonti. Anfordringsindskud betyder bare, at de, der har sat pengene i banken, kan komme og hæve dem når som helst. Det er klart, at kommer vi hen til tidspunkt 1 nu, 1 år før de her lån udløber, og der pludselig er mange af de indskyderne, der skal ud og købe julegaver, eller finder ud af, at de skal bruge nogle penge her nu, så er det rart, at banken ligger inde med sedler, som den kan give til dem. Men det er ikke rart, hvis der kommer rigtig mange af dem her. Sådan at den ikke engang ved at sælge sine statsobligationer har nok penge. For så står den pludselig med det, vi kalder illikvide aktiver. Den kan jo ikke gå ud og forlange lånene tilbagebetalt fra folk, som den har lånt det ud til i 2 år. Den kan måske håbe at sælge dem videre, men i princippet kan man komme ud for et bankrun, at rigtig mange kommer og hæver penge samtidig, at der ikke er likvide aktiver nok til at servicere dem, og at man derfor står i en situation, hvor man enten må afvikle, blive sat under administration eller et eller andet. Der findes i praksis forskellige ting, man så kan gøre. Man kan prøve at låne. Man kan prøve at sælge de her lån til en anden bank, og derved få nogle likvider. Man kan prøve at låne af andre banker i interbankmarkedet, eller man kan låne i Nationalbank. Men det vigtige fænomen her er at forstå, at det man kalder et mismatch i fundingen, altså at man har lånt penge, som har kort tid til udløb, og har udlånt penge på længere sigt, det er den anden vigtige grund til, eller en af de helt afgørende mekanismer i finanskriser. Det ser vi altså eksempler på, at der pludselig står mange mennesker ude for en bank og vil hæve deres penge, som det skete for Northern Rock for eksempel i England. Lad mig lige nævne, at der jo altså også er en positiv spiral, når vi taler finanskriser her, i oparbejdningen til krisen. Nemlig den situation, hvor aktiverne stiger i værdi, hvorved kapitalkrav er rigeligt opfyldt, hvorved man så kan gå ud som bank og låne mere ud, købe aktiver, som så stiger i pris, som så gør, at bankerne bliver rigere, som så gør, at man kan, og så videre. Så der er også positive spiraler i det her. Det kan også tage husejere ind, som husene stiger. Jeg kan låne i min friværdi. Jeg går ud og køber ting for det. Måske er der nogen, der køber andre ejendomme. Ejendommen stiger i værdi. Jeg kan låne mere, og så videre. På den måde får vi en positiv spiral. Og der er ingen tvivl om, at det var noget af det, vi så i den her finanskrise, at aktiverne voksede meget voldsomt og meget hurtigt i en slags selvforstærkende proces, som jeg ved, Katarina helt sikkert også vil komme ind på. Her viser vi, hvordan aktiverne for europæiske banker voksede. De voksede meget hurtigt. Vi er i meget, altså trillioner, 10-12 millioner dollars herover i 2005-priser herover. Det er store beløb. De voksede også i USA op til finanskrisen. De her aktiver i ret stor hastighed, hurtigere end de havde gjort før. Men det, der var særlig interessant, var i virkeligheden, at gearingen også voksede. Normalt vil man være vant til,
at man vil sige, hvis det gik rigtig godt, og man tjente mange penge på aktiverne, så vil ens gearing som udgangspunkt faktisk falde. Hvis jeg ejer et hus, jeg har lånt et beløb i, og har en vis friværdi, hvis så huset stiger i værdi, så vokser min friværdi, men min gearing falder faktisk. Altså den friværdien i forhold til den totalværdi af huset bliver større. Ikke? Så min gearing går ned. Derfor kunne man egentlig også have forventet i denne her finanskrise, når tingene gik så godt, at gearingen ville falde. Men der skete faktisk det modsatte. I hele Europa skete der en meget voldsom vækst i gearingen også. Så ikke alene voksede aktiverne, gearingen voksede også. Og det gjorde den på tværs af alle europæiske banker. Det gjorde den også i amerikanske banker. Men her var det de store investeringsbanker, der førte an. Og jeg har ikke tid til at komme ind på de komplicerede mekanismer, der foregik, de måder, man gearede sig ind i investeringsbankerne. Men der ligger en af de helt centrale spillere i finanskrisen. Jeg vil nævne det kort. Så gearingen gik op. Den ene risiko, jeg har talt om tidligere, det var netop gearing. Ikke? Man bliver meget følsom, når aktiver falder i værdi. Den anden ting, jeg talte om, det var funding mismatches. Det, at man låner penge kort og udlåner langt. Det kan være rigtig smart, for nogle gange er den korte rente meget lav. I øjeblikket er den nærmest 0, så man kan låne penge til tæt ved 0%, investere i noget, der giver måske 2%, som er lidt længere, og så håbe bare, at man hele tiden kan rulle, som man kalder det, det korte lån. Asset-backed commercial paper var en af de helt store mekanismer til at finansiere sig ultrakort, 30 dage, 60 dage, og det var et marked, der eksploderede i USA. Og faldt meget. Her to forskellige typer. Jeg har ikke tid til at komme ind på forskellen mellem dem. Men det var en måde, man opfandt til at låne, eller ikke opfandt, det er en gammel, det har fandtes længe, men det voksede meget voldsomt i markedet for kort funding. Hvem købte de her asset-backed commercial papers? Det gjorde blandt andet såkaldte money market funds, som er nogle alternativer til banker, der faktisk voksede ud af et forsøg på at regulere banker tilbage fra en tidligere krise i 30'erne, hvor man fornemmede, at banker forsøgte at konkurrere på hinanden ved at sætte rentesatserne op for indlån. Hvor man var bange for, at de kom ud i en kedelig konkurrencesituation, hvor de overbød hinanden, lovede for høje renter, og til sidst knækkede, fordi de ikke kunne klare det. Så indførte man i USA det, der hed Regulation Q, som sagde, at I må ikke give renter på jeres deposits, altså på indskud. Så det er 0%, når I skyder penge ind i en amerikansk bank på anfordring. På en eller anden måde, så finder man jo så altså omveje og laver de her money market mutual funds, som kan give renter og kan opføre sig cirka som anfordringsindskud. Og de vokser voldsomt. Og de er så en måde, som er med til at købe de her asset-backed commercial papers, og en måde, som banker låner meget kort via. Men med den store forskel, at hvor det nu ikke længere er almindelige mennesker, der står ude foran banken, når et money market fund trækker sig, så trækker de kæmpe beløb på én gang. Så de kan stå for nogle meget store runs. De kan også stå for et run ved at lade være med at købe de her commercial paper, som man er afhængig af at finansiere sig med, og det er jo det, der sker et kollaps i det marked op til finanskrisen. Så det er meget kort fortalt. Der, hvor run skete, var altså ikke ved almindelige kunder sad ude. Det var i nogle meget komplicerede gearingsmekanismer, som foregår inde i store finanshuse. Og man kan sige, der var både øget gearing, og der var en ekstrem høj grad af meget kort låntagning og lidt længere udlån. Altså det, man kalder et funding mismatch. Og de runs, der så kom, det kom altså fra store aktører i markedet. Northern Rock, som vi så, run på den bank, startede ikke med de almindelige kunder. Det startede ved, at der opstod et rygte i interbankmarkedet, formentlig, om at Northern Rock var i vanskeligheder, hvorved de store money market fund rygtevis trak sig, og så blev investorerne nervøse. Blandt andet fordi man i England ikke havde helt samme indskyd og garanti, som vi har i Danmark. Men det er en anden historie. Der var nogle meget store såkaldte repomarkeder, som jeg gerne vil fortælle om i en time. For der skete det helt store drama i det, der hed Lehman Brothers, som er en måde at geare sig på. Hvad gør vi så nu for at forsøge at undgå nogle af de fejl? Man prøver jo at regulere. Og altså en af de ting, man lægger vægt på i ny regulering, er at stille højere kapitalkrav. Der skal være en større buffer end det, vi så tidligere. Man stiller skærpet krav til det, man kalder stabil funding. Der skal være, hvis man har nogle meget lange lån, man har givet ud, så skal der også være nogen, der har lånt en penge på længere sigt. Det skal passe i et bestemt forhold. Der er skærpet krav til ens aktivers likviditet. Det vil sige, at man skal sørge for, at banken hele tiden ligger inde med sedler og mønter
ultralikvide aktiver, high quality liquid assets, som dækker det, at der kan ske et pludselig run på banken, ikke? At der kommer mange og vil hæve penge. I Danmark har vi en såkaldt tilsynsdiamant, som jo også belært af finanskrisen, ikke alene ser på de her to ting, men også ser på, hvor store ejendomseksponeringer har banken. Ejendomme er altid en vigtig spiller i sådan noget her. Den ser på store engagementer. Nogle af de allermest groteske eksempler fra den danske bankkrise havde jo banker, der i den grad havde koncentreret deres udlån på meget få aktører, og dermed var meget sårbare over for, at enkelte aktører gik ned. Endelig ser man også på udlånsvæksten, fordi en af de ting, vi også lærte og har lært igennem mange kriser, er, at hvis der er en periode med meget høj udlånsvækst, så skal vi være særlig opmærksomme i bankverdenen. Så er der nogle andre krav, som forhandles, som igen kommer tilbage til hele det her meget komplicerede derivathandel og så videre, som jeg ikke har tid til at komme ind på. Der forsøger man også at gøre noget for at mindske de negative effekter, der sker, når en stor spiller falder ud. Og endelig er der sådan nogle krav om, at de almindelige investorer, som jo i høj grad også spiller med på hele det her spil på vej op til krisen, praler over for naboen, jeg har købt aktier, om jeg har lånt 10.000 for at købe endnu flere aktier, hørte du, naboen havde, og så kører showet. Schweizers frank lån, alle mulige sjove ting prøver folk, også almindelige forbrugere. Hvis jeg skal slutte af med noget, så kan man sige meget kort fortalt, hvad er faren ved alt det her. Det er, altså regulering er, der er rigtig mange af de her initiativer, der er fornuftige. Udelukker vi en krise fremover? Det gør vi ikke. Hvis der er en erfaring, vi har fra hele den her verden, så er det, det er ligesom vand, der forsøger at trænge ind et eller andet sted. Ikke? Man kan lukke af med gummifuger og lister, på den måde så finder vandet alligevel altid rundt. Sektoren er fantastisk dygtig til at komme udenom regulering. Og der er i øjeblikket ved at ske en massiv långivning væk fra bankerne via erhvervsobligationsmarkeder, og de store købere er nogle meget, meget, meget store formueforvaltere, som er dem, der i den næste krise kan være dem, der leverer det run, der bevirker, at vi får en pludselig finanskrise. Så vi har ikke løst problemet, men meget regulering er på vej til i hvert fald at undgå mange af de fejl, vi begik. Tak. Jag ska nu tala om krisen och dens årsager med mera från ett makroekonomiskt perspektiv. Nu ska vi se. Vi har en... Ja, tack. Var krisen en så kallad svart svane? Det vill säga liksom en händelse som är så osannsynlig att den i stort sett aldrig någonsin inträffar. I sin bok This Time is Different har Kenneth Rogoff och Carmen Reinhardt genomgått ett stort antal finansiella kriser som världen har upplevt i alltså så länge vi har haft en finansiell eller en monetär sektor. Och det påvisar ju att det har varit riktigt, riktigt många av de här kriserna. Så det vill säga, en kris är inte riktigt ett enkeltstående tillfälle. Det inträffar faktiskt med tid. För exempel, allt sedan firsarna så har vi haft cirka 30 av dem. Allesammans med allvarliga, med stora konsekvenser för de befolkningar som i pågällande land. Men när det nu är sagt så är det faktiskt så att den sista krisen är en av de allra allvarligaste som världen har upplevt. Den övergås kun av Trivernes kris, eller Trivernes stora recession, stora depression. Och det kan vara ett visst intresse att se på det här tillsammans för att se om man kan lära sig någonting av att sammanligna dem. Och där är faktiskt många likheter, där är också många forskeller. För exempel kan man säga att den finansiella sektorns andel av bruttonationalproduktet växte mer stött för krisen kom och för det här, ska vi säga, den här börsen kraschade i trivarna. Vi kan se på att lige här för krisen, för vi hade den stora krisen, så var det en stor stigning i den finansiella sektorn. Vi kan också se att efter kraschet så kom det ner på ett ganska liksom
lavt niveau. Det passer også det, men det var der vi sagde det. Men efter det så har det været stødt stigende. Og om vi fortsætter ända till 2013 så vill vi faktiskt ha att den finansiella sektorns andel av den amerikanska bruttonationalprodukt är cirka 11%. Och det är mer än industriproduktionens andel, så det är faktiskt mer och mer stort. Samtidigt som den finansiella sektorn växer det, så växer också löningarna. Det kan vi se på den här grafen. Här ser vi att för krisernas, drivernas kris steg löningarna mer kraftigt. Efter krisen så fall det ner till en alltså mer rimligt nivå. Det är löningarna i relation till tillsvarande löningar i andra sektorer. Och så ser vi igen i begynnelsen av 80-talet, när det var med, i förbindelse med kapitalreguleringar, så begynner det att stiga igen. Om vi ser på, om vi faktiskt ser på utvecklingen nu till 2013, så vill vi se att de här löningarna har fortsatt att stiga. Och de har egentligen liksom kollapsat, som för exempel efter drivernas depression. Så där är bara en forskel, men där är också många andra forskel. För exempel i driverna så garanterade centralbankerna eget de privata sin inskudd. Och det vill säga att när krisen spred sig så stod folk i kö för att hiva sina pengar. Och det betyder samtidigt, så som också David visste här, det betyder alltså att bankerna liksom inte längre klarar sig. Och bankerna gick ner i stridbevis. Det gjorde också verksamheterna, för de kunde inte längre finansiera sin verksamhet. Och det resulterade i en fullständig kollaps av den ekonomiska aktivitet. Och det resulterade så i massor av arbetslöshet och en fullständig våldsam ekonomisk misär. Och det var helt klart att där, i driverna så var det omfattande sult runt omkring i de berörda länderna. Denna gång pumpade centralbanken likviditet ut i det ekonomiska systemet. Och det var simpelt hen för att undgå att komma in i den samma liksom depression som i driverna. Och det hjälper också. Och många banker blev faktiskt rädda denna gång. I Danmark hade vi ett antal bankbackar som var med till att rädda bankerna. Men en del banker gick också ner. Vi upplevde en stigning i antal konkurser och en stigning i arbetslösheten och en fallande ekonomisk aktivitet. Men det var fullständigt klart att omfanget av misären var mer och mer mindre än under drivernas kris. Och det är klart att i denna gång startade vi också från ett mer högre välfärdsnivå än i tyverna. Så i den förstånd man kan se i Sydeuropa helt klart upplever det liksom betydligt värre, krisen betydligt hårdare och betydligt värre. Här i Nordeuropa och Centraleuropa kan man se att ja, men det var en nedgång, men det var ju inte det att vi har haft det särskilt svårt efter den här krisen. Den ekonomiska tänkningen ändrade sig ganska radikalt efter drivernas kris. Där kom Keynes med sina nya teorier om pengar och finanspolitik som gick ut på att staten skulle ha en betydligt större roll med att sätta igång i hjulen i ekonomin. Själv om vi ska säga, själv om man också prövade att få gång i hjulen den gång, så gick det faktiskt också då ganska trakt med växten. Det gick ju särskilt gott. Och det var först faktiskt i förbindelse med en världskrig var efterspörelsen på krigsmaterial gjorde att hjulen kom igång igen. Alltså det var det som satte en enlig stopp för drivernas kris. Så kom 50-talet när efterspörelsen på investeringar var mer stor, för
et fuldstændigt ødelagt Europa skulle bygges op igen. Og det var også en periode med stor vækst, fordi der var også naturresurserne var billiga. Det var ingen som regnede med at de var begrænsede. Det fanns mange af dem, og de kostede ikke særlig meget. Men denne gang har det været en betydligt større modstand mod at tænke i nye baner. Jeg tænker nu på, makroøkonomien efter denne krise. Og det er helt klart, at der finns et meget stort interesse for at forstå sig på den. Og der finns også rigtig mange artikler, som publiceres om krisen og dens årsager. Men det er stadigvæk inför den samme, den gamle paradigme. Man kan sige, liksom at vi har ikke riktigt sett en ny Keynes denne gang. Altså Keynes har blivit støvet av, men en ny Keynes har vi faktiskt ikke riktigt sett. Man kan sige, at det første, altså et av de første tegn på at vi skulle få en kris, det var husprisernas himmelflugt. Og her kan vi se bland annat att den startade i 5,5, och där kan vi se att huspriserna, det är den röda linjen, de begynte att stiga betydligt starkare än förbrukarpriserna. Och det fortsatte i 2005, infördes de avdragsfria lån, och det resulterade i att huspriserna simpelt enkelt exploderade. Och när huspriserna var som högst, så var de steget 170% mer än förbrukarpriserna. Och det är ju faktiskt en mycket stor obalans. De extraordinärt höga huspriser, de var kun möjliga för de, på samma tid hade vi en otroligt låg räntefot. Och det vill säga, det var lätt att uppta lån, och det var billigt att uppta lån, och danskarna upptog också verkligen med ett lån. Så i backspegeln kan man gott se att det var den här krisen uppstod, kan man säga, som ett resultat av mycket stora obalanser i ekonomin. Vi hade en våldsam kreditutvidelse som ett resultat av den mycket låga räntesats. Och vi hade några starkt stigande finansiella formuer, och vi hade några extraordinärt höga huspriser. Och enligt min mening så är det de många obalanser som var avfört av en växelvirkning mellan finansmarknaden och den reala ekonomin, där både skapade och slörade bolagbubblan. Så idag står vi då inför det dilemma att danskarna är generellt sett mycket förgäldade. Och det var mycket billigt, som jag sa, speciellt i nollorna, där det var en otrolig växt. Det var mycket billigt att stifta guld. Det var också en tro på att växten ville fortsätta också i framtiden, som gjorde att det var, det tillskyndade danskarna att faktiskt stifta mer guld än de måske borde ha gjort. Problemet är nu att gelds finansiella växt är bäredyktigt, kunvis växtutsikterna är realistiska. Och det är riktigt mycket som tyder på att växten i nollorna var delvis illusorisk. Den var ett resultat av, vi ska säga, en sån där alltför stor gearing, som David diskuterade. Det var en optimism, priserna steg hela tiden, och det vill säga liksom att det genererade en extra sån här tillskyndelse till att spekulera i både i bolagar och också i finansiella aktiver. De privata investeringarna ser också ut till att förbli ganska låga i en värld med begränsade naturliga resurser och osäkra effekter av klimatförändringar. Investeringar i gröna teknologier och offentlig infrastruktur
kan få gang i økonomien, men staten er stærkt forgældet og kan muligvis ikke længere udvide sin gæld særlig meget mere. Så spørgsmålet er nu, hvordan kommer vi ud af den nuværende krise, og kan vi forhindre en ny? Og enligt min mening, så er vi nødt til at begrænse den finansielle sektor. Den har vokset sig utrolig magtfuld og stor, og den på mange måder er mere magtfuld end de folkevalgte. Og vi ser gang på gang, at der er en iboende tilbøjelighed til at den er til excesser. Det vil sige, at vi kan se gang på gang, at den finansiella sektorn tenderar till att driva de finansiella priser långt väck från det som vi kallar livsprisarna. Det vill säga liksom att det är en sån här växelvirkning mellan att priserna går upp och så förväntar man sig att de ska gå upp och så fortsätter de att gå upp. Och det är en sån här självförstärkande mekanism som resulterar i att på en gång så är aktiepriserna alltså är de steget 170% mer än resten av priserna i ekonomin. Man kan se att de senaste regleringarna har varit med till att stabilisera banksektorn, men näppe nog till att förhindra en ny finansiell kris. Och jag syns att man allerede nu kan se konturerna av en ny bubbla. Aktiepriserna för exempel är nästan tillbaka på sitt mycket höga nivå för krisen. Och vi ser fortfarande att spekulationen fortsätter i samma omfang som tidigare. Och det är klart att vi hoppas alla att det inte ska ske, men jag menar också att det är inte som tyder på att det inte kan ske i framtiden. Så, det var det. Jamen, jeg vil også forsøge at sige noget om nogle få centrale ting i relation til det, vi sådan har givet den store overskrift og har diskuteret nu et stykke tid, den finansielle krise, og især komme ind på et par ting. Så lige bare skal tage det sådan meget overordnet, så kan vi sige, at den udvikling, vi så, som startede det i 2007-2008, den har tre faser. Ikke? Først så fik vi uroen i det finansielle system. Vi snakkede om, at der var finansielle bobler, der bristede. Da vi var inde på det, vi havde haft de der bevægelser inden, ikke? Hvor det havde arbejdet sig selv op, og lige pludselig så vendte det. Vi fik en lang række pengeinstitutter, der kom i problemer osv. Så hele det finansielle system, det var ligesom rystet i sin grundvold. Man talte om, at de finansielle markeder var dybfrosne og den slags ting. Ret hurtigt så gik politikerne eller nationalbankerne ind og lavede, kan man sige, krisepakker. Vi så meget drastiske reduktioner i renten, ikke? Og renten er stadigvæk meget lav, meget tæt på nul. Og vi så alle mulige former for bankpakker, og lidt senere har vi også set en masse det, der nogle gange kaldes ukonventionel pengepolitik. Altså vi har sat renterne meget langt ned. Der er noget med renter og nul. Og så forsøger nationalbankerne alligevel at hjælpe pengeinstitutterne ved at tilføre likviditet og på anden måde understøtte de finansielle system. Så det var ligesom den første fase, hvor man kan sige, at i første omgang var det, og det er selvfølgelig også det, vi kalder den finansielle krise, det var primært knyttet til de finansielle institutioner og priserne på finansielle aktiver, altså aktier og huspriser og sådan nogle ting. Det blev ret hurtigt en økonomisk krise. Vi så, at forbrug, investeringer begyndte at falde. Økonomierne kom ud i recession i 2009, ikke? På OECD-plan. Der faldt den økonomiske aktivitet næsten med 5%. Det er ret voldsomt. Normalt siger vi, at et normalt år det har en vækst på 2%. Og nu lige pludselig for hele OECD-området, så faldt den økonomiske aktivitet med næsten 5%. Og det understreger størrelsen i det her også, at der var mange lande på samme tid. Den umiddelbare reaktion på det her, hvis man læser IMF og OECD og EU-kommissionen, det var, jamen nu er landene ramt i en krise. Når der er krise, så er det behov for, at politikerne går ind og understøtter, og hvad den klassiske medicin, ud over pengepolitikken, det er det, vi kalder finanspolitikken, det er, at man via de offentlige budgetter forsøger at understøtte økonomien, enten ved at give folk skattelettelser, så de går ud og bruger nogle penge, eller også at staterne selv går ud og bruger nogle penge. Det kan være offentlige investeringer eller andre ting, som man der sætter i gang. Og det er sådan den klassiske, fordi man ligesom siger, at hvis de private holder op med at bruge penge, eller virksomhederne holder op med investeringer, så må staten gå ind og understøtte.
Det forsøgte man også, eller dem lagde man i hvert fald op til, men ret hurtigt, så blev det klart, at der var der rigtig mange lande, der faktisk ikke kunne. Man kunne sige, at de ikke havde råd til det, fordi de havde store budgetunderskud, og de havde allerede en høj gæld inden krisen. Og så var det jo klart, at i sig selv, så betød krisen større budgetunderskud og større gæld, og så var der grænser for, hvor aktiv man egentlig kunne være i finanspolitikken. Og derfor har vi også kaldt det en statsgældskrise, at den finansielle krise, som var en økonomisk krise, også blev en statsgældskrise, altså blev en krise for staterne, som jo egentlig, man kan sige, i lærebogen, ikke, når den private sektor ikke kan klare sig, så skal staten gå ind og understøtte det. Men nu har vi lige pludselig en meget vanskelig situation, at de private sektor var i krise, samtidig med, at mange stater var i krise, forstået på den måde, at deres offentlige finanser i et eller andet omfang var uholdbare. Og så det er selvfølgelig en vanskelig cocktail, ikke? For så kan man netop sige, at det, der skulle hjælpe, er ikke i stand til at hjælpe, og måske i mange lande er nødt til det modsatte. Især i Sydeuropa, ikke? Der er man nødt til at stramme op på finanspolitikken for at reducere budgetunderskud og gæld. Og det svarer til, at når man er ved at miste fart, så trykker man samtidig på bremsen, ikke? Og så bliver det selvfølgelig endnu værre. Prøv at kigge på den her figur. Den er måske en lille smule krydder om det, som bare lige en opvarmning kommer ind om lidt, der er endnu værre. Det, I ser her, det er tal for hele OECD-området. Starter i 2000, og den røde her, det er vækstraten, og det har I herude på venstre akse, så I kan se, at der i årene før finanskrisen, så lå væksten sådan mellem 2-3%. Så det gik sådan rimelig godt. Den blå kurve her, det er de offentlige finanser, så budgetsaldoen, forskel mellem de samlede indtægter og de samlede udgifter i den offentlige sektor her, så samlet eller summet op for hele OECD. Så I kan se meget tydeligt her, at når væksten bliver højere, som den gjorde her i midtenullerne, ikke, så begyndte de offentlige budgetter også at blive bedre. Så kom krisen, vi havde det der meget kraftige fald i den økonomiske aktivitet i væksten, og I kan se, at de offentlige finanser bliver forværret rigtig kraftigt. Så det er sådan helt standard. Det står i alle økonomiske lærebøger, at når det går godt i økonomien, så er der flere skatteindtægter, der er færre udgifter til arbejdsløshedsdagpenge osv. De offentlige finanser får det bedre. Når det går dårligt, så går den anden vej. Nogle af jer kan måske huske, at lige før finanskrisen, der havde vi nogle meget store overskud i Danmark, ca. 90 milliarder. Det var da vores finansminister i et svagt øjeblik, hvor han skulle prale af situationen, kom til at sige, vi er nu snart så rige, vi kan købe hele verden. Og så kort tid efter, så kom krisen, og så var det faktisk sådan, at lige pludselig havde vi underskud på ca. 90 milliarder. Simpelthen fordi der kom det der store omsving i økonomien. Så det kan I se der i figuren. Så det er, som det skal være. Der er bare lige en lille detalje her, I skal kigge på, på aksen her, den stiplede linje. Det her år har I budgetsaldoen, det er 0. Så det I kan se her, det var, at selv i de gode år her, der havde landene i OECD på gennemsnit faktisk underskud. Det var godt nok lidt mindre underskud, fordi det gik godt, men det var stadigvæk underskud. Og så kom krisen, og det kom til at gå dårligt, og så blev det selvfølgelig nogle meget store underskud. Så det understreger jo allerede, inden der var nogen, der i hvert fald havde forudset på det her plan, alle regeringer i OECD, og også OECD selv, havde forudset, at det kom finanskrisen, der kunne man sige, at de offentlige finanser, de havde det ikke særlig godt, for selv i gode år var det underskud. Jamen hvis ideen er, at man skal sikre sig, at man kan hjælpe i de dårlige år, så skal man selvfølgelig sikre sig i de gode år, man får opbygget en stødpude eller en kraft til at kunne gøre det. Det gjorde man ikke, og det er jo selvfølgelig derfor, at når der så kom så store underskud her, I kan se på gennemsnit på OECD-niveauet 8-9%, meget store underskud, jamen så havde vi lige pludselig, at det der var en økonomisk finansiel krise, der var en økonomisk krise, også blev en statsgældskrise. Her, det er stadigvæk på OECD-niveau, her har I den samlede gæld som andel af BNP, jeg går helt tilbage her til starten af 70'erne, der var en sådan 40%. Nogle af jer kan huske, andre har læst om, at der også var kriser i 70'erne og 80'erne. Jamen der reagerer man blandt andet ved at lave den der type politik, jeg talte om. Man lod staterne bruge nogle flere penge, man satte nogle skatter ned, og man øgede offentlige investeringer og forbrug, og gælden den steg. Og det var sådan set forventeligt. Det, der lige er lidt vigtigt her, det var, jamen da vi så kom ud af krisen i Danmark, sådan midten af 90'erne, og nogle lande faktisk lidt før, med OECD i hvert fald, fra midt 90'erne frem, man fik ikke gælden reduceret. I bedste fald fik man den stabiliseret, sådan at vi inden finanskrisen faktisk lå med et gældsniveau på ca. 70% af BNP. Og så siger det sig selv, jamen hvis man allerede inden der er krise ligger med stor gæld, og så kommer der en krise, jamen så ryger det ud af kontrol, og det er det, I kan se her. Ikke? På gennemsnitsniveau, allerede i 2010, der røg vi altså over et gældsniveau, som var 100% af BNP.
Når man diskuterer, hvor den kritiske grænse er, 100 det er sådan rundt tal, så kan man tænke, det er nok en grænse. Det er ikke nødvendigvis, men det er i hvert fald et udtryk for en meget kraftig stigning i gælden, som allerede kom fra et højt niveau, altså understreget, men faktisk ikke havde styr på det inden krisen. Og så Tipolesse. Her tager en figur, der har alle OECD-lande sat en rød streg her ved 60%. En gæld på 60%. 60% er ikke et helt tilfældigt tal, fordi i hvert fald i Europa har det en vis rolle, fordi den økonomiske monetære union, den såkaldte stabilitets- og vækstpagt, der har man defineret 60% som kritisk grænse for gælden. Og i princippet skal alle EU-lande have en gæld der under 60%. Prøv at se her. Nu tager jeg med tilbage til 2007. Så forestiller os, det her foredrag var i 2007. Vi anede ikke noget om finanskrisen. Så havde det set sådan her ud. 2007 var et rigtig godt konjunkturår for næsten alle lande, ikke? Så der vil sige, allerede i 2007, der lå cirka halvdelen af de her lande med en gæld over de 60%, og tre fjerdedel af landene med en gæld meget tæt på 60 eller over på 60%. Så understreger sådan set den pointe, jeg havde før, ikke? Og så kan I se her, nu spiller jeg lige finanskrisen ind over her. Så nu kommer årene 2008, 2009, 2010 og 2011. Og så er det klart, så tipper i en eller anden forstand læse, kom allerede med høj gæld, får større underskud, og gælden stiger og bliver meget høj. Der er måske to lande her, som kan sige, så på en måde kan jeg sige, vi havde relativt godt styr på det inden krisen, og så kom krisen, og det var ærgerligt, og vi kan diskutere lang tid, om vi også selv var skyld i den, men så lige pludselig var vi i en anden situation. Det er, så vi kan pege dem ud her, det er Irland, I har her, det er Island. De har relativt lav gæld inden. Jamen, jeg siger ikke, fordi det kan man ikke, der kan man bestemt rejse spørgsmålstegn ved. Men på de offentlige finanser havde de sådan rimelig styr på det inden, ikke? Og så kom det her, der var nogle bankproblemer også, når de skulle ind og hjælpe. Men for alle andre lande, må man sige, allerede inden finanskrisen, der havde de en meget høj gæld. Og så kom det her oveni og gav problemer. Og ikke nok, havde de, ikke nok med, at de havde høj gæld, allerede inden finanskrisen, der var det også meget klart, at de havde nogle meget store problemer fremadrettet, fordi de fleste lande ikke var kommet i gang med at lave pensionsreformer. Og det med aldring og så videre, som vi også har diskuteret i Danmark, og også med lidt tilløb måske, og lidt træhed, så trods alt har fået lavet reformer. Jeg springer lige den her over for at spare lidt tid, og så bare vise figuren her. Det er en analyse, som OECD lavede for nogle år siden, og størrelsesordenen af de her tal var faktisk kendt før finanskrisen. Det tal, der står her, det er kravet som målt i procent af BNP til forbedringer af de offentlige finanser permanent. Og skalaen er altså her fra 0, og I kan se her i Irlands tilfælde 16% af BNP. Og når det skal så, og det er altså permanent, det er ikke bare i et år. Det er princippet at gøre det, og så holde fast i det altid. Og når det er så stort et tal, så afspejler det, at man både skal have reduceret den gæld, man har, og så skal man have skabt rådrum til at finansiere, at pension og sundhed og så videre, fordi der bliver flere ældre. For lige at sætte det i relief, så kan for eksempel, hvis I tager, I ved alle sammen om efterlønsdiskussionen i Danmark, hvor lang tid vi har diskuteret det, hvor kontroversielt det har været. Efterlønsreformen giver næsten, jeg overdriver en lille smule, men så er det nemmere at regne med, den giver næsten en permanent forbedring af de offentlige finanser med 1% af BNP. Prøv så at tænke jer, at man skal lave reformer, hvor man skal skaffe, lad være med at overdrive, så bare tage dem her, der skal skaffe 8-10%. Så skal man altså lave reformer, der svarer til en 8-10 efterlønsreformer. Danske politikere, de puster stadigvæk over, har lavet en. Så det siger lidt om tyngden i det her. Vi kan måske ikke se det, der er faktisk, nu er der to, der er faktisk tre, men det er lidt specielt med det ene af dem, men der er to dydsmønsterlande herude, der kan siges, de kan tillade sig at sige, at vi har nu fået lavet vores lektier, hvad det her angår, og få lavet reformerne. Det er faktisk Danmark og Sverige. Sverige var desværre lidt før ude af startblokken, end vi var, men vi kom så ud af den i 2006 med velfærdsforliget, og så tilbagetrækningsreformen i 2011. Der er nogle lande, der siden så også er kommet lidt med, Irland, det har allerede fået lavet nogle reformer, og nogle andre har også lavet det, men det er jo så først langt ind i finanskrisen, at man får lavet de her reformer. Så det er bare for at sætte i relief, at hvorfor vi fik en statsgældskrise, og hvorfor tingene kom så langt ud. Det har noget at gøre med, at der er en tendens til det, man med fint ord kalder procyklisk bias. Det betyder sådan set bare, at man lader sig drive med vinden. Så når det går godt,
så har politikerne tendens til, i stedet for at stramme op, så siger de bare, at det går godt, og så gør de ikke noget, og når der så er dårlige tider, så er der måske en tendens til at bruge lidt penge. Ligesom der kan være en tendens til procyklisk bias i de finansielle markeder, at når det går godt, så stiger aktivpriserne, så er det nemmere at låne. Når det nemmere at låne, jamen, så køber vi også hus, og så begynder prisen at stige, og så kører det også med i medvinden. Så hvis vi skal diskutere lidt kriseforklaringerne, og ikke alene kun diskutere den, fordi det er interessant sådan økonomisk historisk, men også for at tage stilling til, hvad er det, vi egentlig skal gøre for at mindske risikoen for, at vi i fremtiden kommer ud i en finanskrise. Jamen, så er vi nødt til at tage stilling til, hvad det er de afgørende faktorer. Ikke? Vi er nødt til at tage stilling. Vi kan godt lave en lang liste, og det er også nogen, der har gjort, der er en kæmpe litteratur omkring det, og vi også i Danmark for nylig fået Rangvid-rapporten så meget grundigt og udmærket grøde, for det har ikke læst en masse ting, der skete. Det er selvfølgelig vigtigt, men vi er også nødt til lidt at sortere i den her, så vi får taget stilling til, hvad er årsager, hvad er symptomer. Og en af de ting, vi også må diskutere, det er, jamen, et er, at der er problemer, og der kan være ubalancer. Men hvornår bliver ubalancerne en så stor tykkende, at det bliver en hård landing, og ikke bare en blød landing? Vi har haft mange faser i dansk økonomisk historie, men også andre lande på OECD-niveau, hvor der har været ubalancer og kriser, men så har man ligesom reddet stormen af, og så har man blødt landet det. Og så har vi så finanskrisen som eksempel på, at der er nogle problemer, der tårner sig op. Og lige pludselig bliver det så store, at korthuset vælter, og så bliver det en hård landing. Og hårde landinger, de gør selvfølgelig ondt. Så derfor er det et godt spørgsmål, kan vi identificere de her ting i tide? Og det er jo meget det, diskussionen handler om. Jamen, kan vi ikke finde ud af at identificere det i tide? Og det kommer lige tilbage til om lidt, for det vil jeg argumentere for, det er ikke helt så nemt, som det lyder. Det er enormt nemt at være bagklog. Men det er noget sværere at sige det på forhånd. En ting, vi jo har set, det kunne man kalde en slags kollektiv optimisme, eller man skriver en overoptimisme her igennem nullerne. At, jamen det går godt. Vi kunne tage de der ting, som David var inde på, de finansielle marked og huspriserne. Ikke? Jeg har hørt David, det ved ikke, om han har, men som eksempel, han har købt en lejlighed, nu er den lige pludselig steget med 500.000, ikke? Katrine har købt et hus, og det er stedet, så tænker jeg, også hellere at købe et, og alle begynder lige pludselig at blive med på den der vogn, ikke? Og går ned i banken, jamen det kan du sagtens låne, der er ikke noget problem, fordi sikkerheden er der jo, det hus, det, og vi regner også med, at de stiger og sådan nogle ting. Så vi alle sammen revet sådan en lille smule med det her. Politikerne bliver også revet med. Vi havde finansministeren der ville købe hele verden, vi har også en statsminister, der fik sagt noget, det kommer tilbage til lige om lidt. Der er et lille ekstra aspekt. Hvis man er så nørdet, man sådan en gang imellem, eller nu kan man sige, at nogen er så professionelt indlagt til det, man læser IMF-rapporter og OECD-rapporter og sådan nogle ting. Så i startnullerne, der var man faktisk meget bekymret. Fordi der var noget med noget IT der hen over 1000 skiftet. Man troede, at alle mulige IT's ting ville bryde sammen. Der var noget med SARS, og der var noget terrorangreb. Så der forudsatte man faktisk, at der ville komme en stor nedtur. Det gjorde der ikke. Der kom en lille krusning, men ikke nogen stor nedtur. Så begyndte man at diskutere. Der kan I se, hvor robust systemerne er. Vi er åbenbart blevet meget dygtige til at styre økonomierne. Og langt ind i nullerne, så sad det stadigvæk, selvom der nogen sagde, ja, det går lidt stærkt. Ja, ja, men vi kunne se det i nullerne. Vi kan styre det. Så det er sådan lidt, der blev måske råbt ulv en gang for meget der, og så, da det var vigtigt at råbe, at ulven kommer, så glippede det. Okay, lad mig kaste mig ud i at have lige en opvarmning, og så kommer der en forfærdelig figur. Det er, hvis vi kan spørge i Danmark, ikke, hvad vi selv været skyldige, og kunne vi have fået en blød landing i Danmark i fravær af den globale krise? Og så var der helt klart nogle ting i Danmark, hvor det kogte over. Vi har boligmarkedet, Carina så figuren med prisstigningerne. Jeg har den tilsvarende her, ikke? Det kommer meget kraftige stigninger, der kommer sådan en knop på, på priserne her. Vi ved så i dag, at den bristet, men sådan så det ud til der 2007-2008. Ikke? Og her kan se udlånene som andel af BNP, der vokser meget kraftigt. Ikke? Og sammenhængen var selvfølgelig, at boligprisen steg, sikkerhed for lån, det var nemmere at udlåne, og så skubbe til efterspørgsmålet. Vi har også nogle liberaliserede låneregler, det gjorde det nemmere. Og vi havde også en makropolitik, som understøttede det. Altså, regeringen havde egentlig lagt en plan, at de offentlige udgifter måtte kun vokse med ca. 1% hen over nullerne her. Faktisk så kom de til at stige 2%. Og når man gik til politikerne og sagde, at det er lidt ude af kontrol, sagde de, at det går jo godt, så vi har overskud, så det kan vi godt tillade os. Og ligesom lod sig rive med. Og nu kommer en forfærdelig figur. Men jeg synes selv, den er meget interessant. For det er så spørgsmålet, kan vi virkelig, altså hvor svært er det at identificere de her bobler?
når det går sådan, altså i realtid, og ikke når vi bare skal være klogere og kigge tilbage. Og her kommer den. Og jeg skal lige forklare, hvad den er, så håber jeg, I synes også, den er til at få fat. Det, I ser her, det er den stiplede, men stiplede linje, det er de årlige prisstigninger i boligpriserne. Og der har jo så fordelen i dag, at jeg kender dem. Så det er den stiplede. Det, jeg har gjort, er lidt nørdet. Det er, at jeg har gået tilbage og tjekket alle vismandsrapporter igennem nullerne. Jeg har faktisk også gjort det samme for økonomisk redegørelse, som økonomi- og finansministeriet har stået for. Og det giver det samme billede. Og det, I ser, alle de her spaghetti-striber, det er sådan set én rapport. Det her fra 99. Og så er det, hvordan de har forudset, at boligpriserne vil udvikle sig. Der kommer to rapporter om året, så derfor er der sådan cirka 20 spaghetti-striber her. Niels, tror jeg, har været med til at lave en enkelt eller to af dem. Jeg har også været med til at lave nogle af dem. Peder Andersen, der sidder dernede, har også været med til at være ansvarlig for dem. Så det skal ikke være nogen ansvarsfraskrivelse her. Men prøv lige, hvis I kigger på dem. I starten her, hvor der var prisstigninger, ikke, så var man egentlig meget standhaftig og sagde, jamen det er rigtigt nok, og der er alle mulige ting, der er arbejdsløsheden er falden, og renten er lav og sådan nogle ting, men boligmarkedet må tilpasse sig. Priserne kan ikke blive ved med at stige, så det vil æbbe ud. Ikke, det blev man faktisk ved med at sige frem til 2002-2003. Men der har man jo så sagt, i lang tid, priserne vil holde op med at stige, og man kunne se, de steg. Så det blev jo ligesom et problem, hver gang der kom en rapport, og vismændene sagde det, så sagde journalisterne, følger ikke med i statistikken, I kan jo se, at priserne stiger, I begyndte med at sige, at det ikke vil falde. Jamen så begyndte man at, ligesom at sige, jamen det kunne også godt være, at der var nogle årsager. Konjunkturerne var jo gode, renten var jo lav. Man kunne også se, at geografisk så var der, at prisstigningerne var koncentreret der om København og i vist omfang omkring Aarhus. Og så var der jo ligesom det gode argument, jamen det er der, folk flytter hen. Så er der ikke noget underligt i, at priserne stiger. Det er der ikke noget nødvendigvis noget usundt i. Der er ikke så mange byggegrunde i den centrale del af København. Jamen, så bliver priserne på lejligheder og huse selvfølgelig også dyre, der hvor det er attraktivt at bo. Og så er ligesom, jamen, der kunne godt være nogle forklaringer på, at priserne stiger så meget. Jamen, hvordan sorterer vi mellem de gode forklaringer på, at priserne stiger, og de der bobler? Det er meget svært. Det er nemt bagefter, når vi kan se det, ikke? Der var også et skattestop, som pumpede til det, så der var alle mulige ting, blev diskuteret. Så der var en lang række rapporter der, hvor man ligesom forsøgte at finde på gode argumenter for, hvorfor priserne skulle stige. Til vismændene sager, og der har jeg så ingen ansvar med, for der var jeg stoppet, der begynder man faktisk i 2006 at lave nogle, altså nogle bokse, hvor man skriver, at det kan da faktisk godt være, at der er en boble i de her priser. Man tager ikke konsekvensen og siger, at det er der, I skal passe på, men man begynder ligesom at tage diskussionen, det kan godt være, at det her ikke er noget, noget sundt. Og så begynder man lidt at trække i håndbremsen, ikke? Og så overhaler udviklingen af de her ting. Det viser, hvor enormt svært det er at tage stilling til en boble. Fordi det er altid, i samfundsvidenskab er det altid, men det kan være, at tingene fungerer anderledes, end de gjorde tidligere, af gode grunde, i forhold til, at det er bare noget, der er ved at gå over. Og hvordan kan vi sondre det? Det er meget svært. Og det tror jeg er vigtigt at understrege, når vi diskuterer, hvad er det for en type regulering, vi skal lave. Fordi hvis det er en type regulering, der er baseret på, at vi altid i tide kan identificere, at en boble under opbygning, så tror jeg, at vi tager fejl. Så vi skal måske mere tænke på det på den måde, vi skal indbygge nogle systemer, som har nogle, altså en, det kan man kunne kalde en fartspærre, sådan at det ikke kommer til at gå for stærkt. Fordi vi har også, altså politikeren har en tendens til, at nu, der var titlen der, This time is different, det har vi også tit hørt danske politikere sige, jamen det er anderledes den her gang. Da der faktisk var advarsler her omkring, og også noget med lønstigningerne, der har så ikke vist, der havde vi en statsminister, som var meget irriteret på, at der var nogle økonomer, der blev ved med at stille spørgsmålstegn ved, om det nu var så fantastisk, og så fik han sagt, det som jo er fantastisk for sådan nogen, der kommer fra et universitet, ikke? Så siger han, hvis det er det, økonomerne mener, så skal de skrive lærebøgerne om. Nu troede han, det var en straf for os, at vi skulle skrive lærebøgerne om. Det var fantastisk, fordi det er det, vi lever af. Så hvis vi skulle skrive lærebøgerne om, så var det jo rigtig godt. Men faktisk skulle vi jo ikke skrive lærebøgerne om. Problemet var jo her, at her troede vismændene på lærebøgerne. Så holdt de op med det. De skulle holde fast ved det her. Og sagt, jamen alle de prisstigninger, I har her, det er ikke, det er ude af ligevægt. Det kommer alt for højt op. Så havde det været den anden situation. Jeg springer lige dem her over, så
Det vi ser, ikke, det er en meget stærk tendens til det der medvindseffekt eller procyklisk bias. Det ser vi i makropolitikken, altså finanspolitik og hvad politikerne gør. Vi ser den finansielle regulering. Vi har ikke været så meget inde på det i aften, men der skete jo også, altså finanstilsynet blev blødere den her periode. Nu er de så blevet hårdere, fordi der har været krise, men de blev blødere. Fordi jeg tænkte, jamen det er ikke så vigtigt, at der bliver hensat til store tab, og det er ikke alle mulige ting, ikke? Og forventning og forkast havde den samme tendens, at vi i et eller andet forstand kollektivt blev overbevist om, at vi kan måske godt lige gå lidt på vandet. Så derfor er det vigtigt, at vi får, jeg tror den måde, vi skal tænke på det på, det er, at vi skal indbygge nogle mekanismer, som tager fart ud af systemet, frem for at tro, at vi kan reparere de specifikke konsekvenser. Og det er meget det, der kommer nu, det er, at man ligesom siger, jamen vi så jo der i 2007, at der var nogen, der spekulerede i ejendomme på den og den måde. Nu skal vi lave en regulering, som det ikke kan lade sig gøre. Jamen, det svarer lidt til det billede, der vi havde før om vandet, der trænger ind i huset, ikke? Og så der kommer noget ind af nøglehullet, så må vi lave en regel om, at vi skal have nogle specielle nøglehuller, som ikke kommer vand ud af dem, så pipler det en anden sted, så må vi lave en regel om det. Så måske mere tænke på at lave et system, som tager fart ud af systemet, sådan at de der ting ikke kan køre for hurtigt op, at det ikke gærer for hurtigt op. Og det er det, man teknisk kalder automatisk stabilisatorum. Det er sådan set bare en medløbsbremse, at når det begynder at gå stærkt, så tager man lidt fart af det. Og det kan man diskutere, om ikke man kan udbygge. Det kunne være for eksempel på dagpengesystemet, man gør det afhængig af konjunkturen, og man kunne også lave lånegrænser i realkreditten afhængig af prisudviklingen. Nu er man ved at indbygge det lidt i kravene til pengeinstitutterne, hvor man beder dem om at opbygge en såkaldt modcyklisk kapitalbuffer, altså noget mere kapital, som vi også så, at når det går godt, så skal de bygge lidt mere op, så de har noget mere til at tage nogle af de tab, der bliver illustreret. Og på den måde kan man sige, at det kræver så ikke, at vi kan identificere boblen, når det er det, for det kan vi som regel først bagefter, men det gør, at vi mindsker risikoen, fordi vi tager fart ud af systemet, når det ligesom begynder at løbe for stærkt. Og hvis det nu er af gode grunde, at tingene stiger, så sker det jo ikke så meget lige at tage lidt fart ud af det, fordi så er der plads til det næste år. Men hvis det nu er usundt, så er det meget godt at tage fart ud af det. Det tror jeg, det var det, jeg nåede at sige der, Niels. Ja, jeg hedder Erik Petersen. Jeg vil gerne sige tak først for tre gode indlæg, og så vil jeg gerne have lov at stille spørgsmål om gæld. Dels offentlig gæld, dels privat gæld. Det blev sagt, at staten ikke kunne udvide sin gæld. Og det kunne jeg godt tænke mig at høre lidt mere om, fordi så vidt jeg ved, ligger vi i Danmark lige omkring de 3%, der er tilladt i EU-systemet. Men de 60%, der blev nævnt som maksimum, der ligger vi et pænt stykke under. Og der er det måske lidt svært at forstå, at man ikke kan få lov at gå op til de 60%, og det er beruskede de 3% i den løbende gæld. Det andet, det er den private gæld, der har fra, nu er der flere gange blevet refereret til OECD, og jeg mener også, det er OECD, der har været inde på, at de danske husholdningers gæld er meget høj. Men jeg synes, man glemmer i den forbindelse at sige, at det jo modsvarer sig et aktiv i form af boliger. Og nu ved jeg godt, at der er den risiko, at boliger kan falde i værdi, og de er ikke så likvide. Men jeg kunne godt tænke mig at høre nogle kommentarer til den kritik af det høje danske private gældsniveau i husholdningerne. Er den berettiget i betragtning af, at man jo har et aktiv i form af sin bolig? Tak. Torben, ja, bare. Jeg kan starte med det første spørgsmål omkring de offentlige finanser, hvor Danmark ligger. Så man siger, at vi har ikke noget problem i forhold til de 60%. Det gældsbegreb, som man opererer med i EU, der ligger Danmark med en gæld på ca. 40% af BNP. Så der er et stykke op til de 60%. Men så er der to andre ting. Det ene det er, eller det er knyttet til budgetunderskud, altså forskel mellem indtægter og udgifter her nu. Og der er der to krav. Det ene det er til det aktuelle underskud, som simpelthen bare tager indtægter og udgifter. Det må ikke være større end 3% af BNP. Og så er det, at det såkaldte strukturelle budgetunderskud, altså det er sådan et forsøg på at sige, hvad ville det have været, hvis det var normalt konjunkturår, det må ikke være større end 0,5% af BNP. Og på de to mål, der ligger vi meget tæt på grænsen, og på det der med det strukturelle, hvor det må være en halv, der kommer vi næste år til at ligge, nu der er sådan lidt teknik i det, og der er også måske en lille smule alkymi i det, fordi når der er sådan en grænse, man skal være under den, så man kan jo regne på forskellige måder. Vi kommer til at ligge meget tæt på de der 0,5%. Og det er derfor, at regeringen har, eller det er i hvert fald været det væsentligste argument, de har haft for, at der ikke er plads til at føre en mere ekspansiv politik i Danmark.
Men man kan sagtens diskutere visdommen i de der regler, og man kan diskutere om, er det rimeligt, eller har det god mening, at de der regler er de samme for et land som for eksempel Danmark eller Sverige, der har løst deres holdbarhedsproblem, altså lave pensionsreformer osv., som for eksempel Spanien eller Frankrig. Især Frankrig kunne tage som eksempel, fordi Spanien er lidt specielt, men Frankrig, som nærmest ikke er kommet i gang med at lave pensionsreformer. Jamen, hvorfor skal de regler være de samme? I forhold til gæld, der er det rigtigt, at den gæld skal ses i forhold til ejendommene. Der kan så være lidt specielt, at den værdien af sikkerheden i ejendommen, det har lige ændret sig lidt herindover de her år. Men den anden aktiv, hvor Danmark jo skiller sig ud fra de fleste lande, det er en meget stor pensionsformue. Så når man tager hensyn til pensionsformue og ejendomsformue, og hvad nu ellers der måtte være, så kan man ikke sige, at gennemsnitsdanskeren er for gældet. Men det er klart, at det er for gennemsnitsdanskeren det specielle, at en stor del af formuen er bundet i pensionsopsparing, som bekendt er bundet indtil man bliver pensionist. Så derfor kan der være et spørgsmål om, at altså det er dybest set lidt af det, som vi så i den første omkring, en slags gearing eller en fleksibilitet, likviditetsforskel imellem aktiver og passiver her. Både Nationalbanken og Økonomiministeriet har for nylig kigget nærmere på, altså gået ned og set på gælden for enkelte husholdninger. Og der er selvfølgelig en hale af nogen, der potentielt kan have et problem. Men det er stadigvæk sådan, at de fleste, der har en stor gæld, det er faktisk nogen, som også har relativt pæne indkomster. Så noget af den frygt, der har været lige omkring de danske husholdningers gældsætning i forhold til andre lande, er efter min mening lidt overdrevet. Ja. Hvad er det? Ja. Steffen Andersen, jeg har en enkelt kommentar til det med husholdningens gældsætning, som også forbedrer billedet. Og sagen er den, at blandt andet på grund af det gode danske realkreditsystem, så befinder en stor del af de danske husholdningers gæld sig i det, der hedder den organiserede del af kapitalmarkedet, hvor i andre lande, som har nogle andre kapitalmarkeder, der er det meget af den private gæld, der ligger på noget, der er statistisk ubelyst, og derfor ikke indgår i beregningerne. Det er gæld til stormagasiner, benzinkortkæder og sådan noget, som finansierer sig selv i bankerne, hvor det så bliver registreret som erhvervsgæld. Så den forskellige struktur i gælden gør, at de her internationale sammenligninger bliver meget svære. Det andet, jeg godt lige vil sige, det er det om det proaktive system til at dæmpe konjunkturudsvingningerne, som du var inde på, Torben Andersen. Hvor realistisk er det, når man betænker, at sådan noget som belåningsgrænser og bankernes måde at agere på, med at det er lovfæstet, så hvis man skal ind og justere på sådan noget, fordi man forventer en boble, så får man et kæmpe slagsmål på Christiansborg, hvor med besvær med at samle politiske flertal for det der, og inden man så får samlet de politiske partier for flertal for det, så er toget kørt for længst. Så er det overhovedet realistisk at tænke i de der baner? Katarina? Det er et godt spørgsmål. Er det realistisk? Det er klart, det vil være et hundeslagsmål om hvornår man skal gribe ind, og så, eller ikke gribe ind. Men altså det som... jeg er økonometriker, og jeg er vant til at se på empiriske modeller. Og det er helt klart, at man kan identificere meget let, mener jeg, liksom, at det er en obalans er ved at bygge sig op. Og det som er det vanskelige er jo, at når det er en obalans er ved at bygge sig op et sted, så kompenseres den av en obalans et annet sted. Og det vil sige, liksom, at det kan altså se ut som om det er en balans, for de ophever hinanden. Men det är enligt min mening så är det otroligt skrövliga, för om någonting går galt så brasar det hela samman. Och det kan vara en enkel chock som rammer systemet och så brasar det hela samman. Så min vision det är att man simpelt hen alltså blir mer uppmärksam på de obalanser där det är. Istället, och det betyder de enkelte obalanser, inte bara hur den systemet liksom totalt sett balanserar, men att faktiskt att där när man ser att det är vi att byggas upp, det kan man göra på många olika måder, menar jag. Och det är så spörsmål om man kan överbevisa politikerna om att de ska ta det här seriöst och att vi ska ha en regel som säger för exempel att när huspriserna beveger sig mer långt väck från, ska vi säga, förboepriserna, så är man nöjd till att
for eksempel siger, jamen, så skal, når du køber et hus, så skal du have en større andel udbetalning. Det er en god måde at få ned altså det her huspriserne på. Det kan også ske via beskattningar och så vidare. Det är klart att i det här, den sista perioden så var det den, ska vi säga, den märmärliga räntan. Och det är ju ett tveeggat svärd. För jag menar, visst du ser till centralbanken att nu ska räntan upp, så betyder det ju samtidigt också att det påverkar aktiviteten i ekonomin. Så det är en väldigt vansklig situation, men jag menar också att om man först identifierar den, vad det är som är problem, så må man också kunna finna en lösning på det. Men det är klart att det blir ett hundeslagsmål. Två ting. Altså, at man committer sig på forhånd er meget vigtigt. Vi har et eksempel at vi i Danmark faktisk knytter pensionsalder til gennemsnitslevealder. Det er et eksempel på en meget håndfast strukturel, som politikerne ikke længere behøver at slås om, for den er vedtaget. Når vi bliver ældre, går vi også senere på pension. Der har man ligesom lagt reglen. Katrinas eksempel med huspriser. Meget vanskeligt. Priserne stiger voldsomt i København, følger ikke med i udkants Danmark. Vi laver regler for, at folk skal have mere udbetaling. De rige københavnere suser derude af, klarer den. Udkants Danmark bliver pludselig ramt, fordi de skal komme med mere i posen. Jeg siger bare, at det er vanvittigt svært at lave sådan nogle regler for det her. Men det, at man committer sig på forhånd, ikke at man prøver at tage den, når det er under udvikling, er meget vigtigt. Torben? Ja, det er lidt i forlængelse af det med betydningen af at lave regler på forhånd. Fordi det vi jo netop så i nullerne, da det gik godt, ikke? Det er, når festen er i gang, hvem er det så, der begynder at skrue ned for musikken? Det er meget svært at få nogen til, ikke? Så derfor skal man have regler, man skal bunde sig til dem. Der er faktisk et eksempel, det bliver en lille smule teknisk, men man har lige indgået en politisk aftale om det, man kalder SIFI, altså de store systemisk vigtige finansielle institutter. Og der er det egentlig indbygget den der modcykliske kapitalbuffer, altså stille større krav til pengeinstitutterne, når det begynder at gå lidt for stærkt. Og der har forslaget egentlig været, at man skulle lave en klar regel på det. Fordi så var ligesom ikke noget, man politisk kunne tage stilling til, fordi der er netop den der svaghed, som du er inde på. Og desværre det forlig, man har indgået, der har man egentlig overrulet den anbefaling, det var om at lave det som en regel, men sagt, at det er noget, vi politisk tager stilling til, og det er jo meget uheldigt. Men lige en kort kommentar til det, du sagde omkring boligmarkedet, for det er meget vigtigt. Det er jo faktisk sådan, at antallet af tvangsaktioner her under finanskrisen har været mindre end det antal, der var under den store boligkrise i slutningen af 80'erne. Så de problemer, der har været i Danmark, det har faktisk ikke været for private husejere. Og det er sådan set en fortjeneste til hele systemet og realkreditten. Der, hvor der har været problemer, det har været på altså erhvervsejendomme, det har så typisk været nogle såkaldte spekulanter, som har bygget lejligheder eller huse og sådan nogle ting, og har for store projekter og långivning, der måske også har været lidt tvivlsom, eller i hvert fald meget risikovillig. Det er der, tabene har været. Og det sætter også det, der blev sagt omkring de private husholdninger skæld lidt i relief. Man ser ligesom, at krisen den startede i USA. Jeg vil bare høre, om den finansielle krise i Danmark, den skyldes krisen i USA, og hvor afhængig dansk økonomi er af de globale finansielle markeder i dag? Det er et rigtig godt spørgsmål. Ja. Hvem vil svare? Der er ingen tvivl. Der er ingen tvivl om, at nogle af de ting, der førte større danske pengeinstitutter i vanskeligheder, og som begrundede, at vi fik det, der hed Bankpakke 1, hvor man var nødt til at garantere disse bankers lån. Det var i meget høj grad drevet af nogle ting, der startede i det globale finansielle marked, og herunder især i USA. Der var en række europæiske banker, der fundede sig i dollars og havde aktiviteter i euro. Jeg kom i mit foredrag mest ind på, at man kunne have et mismatch i løbetid. Men man kan også godt have et mismatch i valuta, som det er det, landmænd synes at have en del af. De har deres aktiviteter i kroner, men synes, det er sjovt at låne i schweizerfrank. Og det er meget farligt, hvis schweizerfranken pludselig stiger. Så man kan sige, at vi var sårbare i den danske finansielle verden over for de store strømninger. Det var det, der gjorde, at de store banker havde brug for bankpakke 1. Vi var ikke så ramt af tab i subprime-markedet, som ellers ramte andre europæiske banker. Men den nedfrysning af likviditet i interbankmarkederne, altså når banker låner penge til hinanden, den kom fra det globale marked, og vil jeg sige, kom derfra. Torben, bare lige supplere. Fordi det er klart, at vi er en lige såkaldt lille åben økonomi, og vi er meget stærkt afhængige af, hvad der sker globalt, og det kan jo masser af eksempler på.
Men der var jo også nogle specifikke danske forhold, som allerede er blevet nævnt, hvor man kan sige, at man, boligmarkedet og forskellige andre ting, hvor der var nogle ubalancer. Det var faktisk sådan, at inden den internationale finansielle krise satte ind, så hvis vi går igen det der nørde med at læse de der underlige rapporter, der var det faktisk sådan, at både det økonomiske råd, altså vismændene, og også økonomiministeriet, finansministeriet og Nationalbanken, sagde, at nu kommer vendingen i Danmark, det kommer til at gå ned ad bakke, fordi den der overophedning og den der fest, vi havde i midtenålen, den kommer til at stoppe. Så derfor var vi faktisk lidt på vej ned, og så kan man måske sammenligne det lidt med bokseren, der sådan er ved at være lidt ved at gå i gulvet, og så kommer lige det hårde hug fra de globale økonomiske forhold, som virkelig bragte os i en knockout-situation. Katarina? Ja, man kan jo også stille spørgsmålet som sådan, at kunne vi have klaret krisen lettere, end hvad vi gjorde. Og det tror jeg faktisk, at vi kunne. Altså, det kom fra USA en hel del, men jeg tror også, at vi kunne have gjort en hel del mere med at faktisk være mere opmærksomme på de ubalancer, som vi havde i den danske økonomi. Man kan vel ikke tænke sig en markedsøkonomi uden kriser. Så spørgsmålet er, hvilke typer kriser vi skal undgå? Altså, hvad er en naturlig og sund krise? Kan man tale om det? Hvis markedsøkonomien den går op og ned, ikke? Kan der siges noget om det? Jeg tænker, at det vi har oplevet, det er jo kunstig skabt vækst, ved at man sænker renten, og så sætter man gang i aktiviteter, der ellers ikke ville komme i gang. Men den store højkonjunktur i 50'erne og 60'erne, det var jo på grund af lave råvarepriser, lave energipriser og nye produktioner. Er det ikke sådan nogle ting, der skal til? Og hvad kan man få øje på? Ja, også meget selvfølgelig Torben og Katarinas område, så jeg prøver at gøre det kort. Men der er ingen tvivl om, at enhver markedsøkonomi oplever, at nogle teknologier forældes, at der ikke længere er vækst i et område, og man finder nye områder, der vokser. Og i den overgangsfase, der er, hvor kapital skal flytte sig fra at være investeret i forældede teknologier over til nye teknologier, er det meget svært at undgå en eller anden form for opbremsning i dele af økonomien eller arbejdsløshed inden for brancher. Så jeg vil sige, det er egentlig en meget sund krise, ligesom en skovbrand, der er til at rydde ud i rådenskaben eller et eller andet. Så der er nogle strukturelle tilpasninger, som skal ske i en markedsøkonomi, hvor kapitalen søger hen de steder, hvor man har højst forrentning. Det vi selvfølgelig skal undgå er sådan nogle chok til det finansielle system, som dræber alle vækstområder på en gang, fordi man altså kommer ud i de her negative cykler, som jeg talte om. Så mit korte svar vil være, de type kriser, der opstår lokalt, fordi vi omstiller fra en produktiv teknologi til en anden, er sunde tegn for en markedsøkonomi. De store globale skal vi selvfølgelig prøve at undgå. Torben? Og det forlængelse selvfølgelig kan, altså at den historiske erfaring tilsiger også gode teoretiske argumenter for, at et kapitalistisk markedssystem, det vil have kriser, da nogle af tingene så kan være hensigtsmæssig creative destruction og sådan nogle ting, som der er vi lidt inde på, så kan man sige, andre kriser, det er noget zigzag, som vi måske selv er skyldige, fordi vi ikke har en ordentlig politik og ordentlig styring på det, og det er selvfølgelig dem, vi skal forsøge at mindske. Men at tro, at man kan afskaffe kriser, det er jo mildest talt naivt. Det er måske skæbnens ironi, at i 60'erne, i de gyldne 60'er, som de blev kaldt, der begyndte økonomer at holde konferencer om, at nu ville der aldrig mere være konjunkturfluktuationer, altså kriser, udsving. Og så gik det ikke ret lang tid, så var vi i den dybe krise i 70'erne. Her i 0'erne, i 2004, tror jeg det var, Nobelpristager Lucas, han faldt i den samme fælde, der skrev han i et meget fint tidsskrift, en artikel, hvor han skrev, nu har vi så meget styr på det, så nu vil der ikke komme nogen væsentlige kriser igen, og så fik vi finanskrisen. Katarina? Ja, det er stort set, tror jeg, det hele har sagt, men det er klart, at ligesom, konjunkturer kan vi aldrig nogensinde ligesom undgå, det tror jeg aldrig nogensinde. Men det, hvad vi kan prøve at undgå, det er, at de bliver så dyre, altså at vi griber ind, før de liksom får lov til at blive så store, som vi har set her for nylig. Altså for eksempel nu den her sidste krise og nøllerne, der, den perioden der fra
i begyndelsen af 00'erne, den kaldes the Great Moderation Period. Og det er klart, at om man ser på data, så er det en periode, som er den store opbygning af obalanser. Men det gik meget, meget langsomt og meget, meget stille og frisomligt, ved de større og større. Det så ud så der som, at allting nu fungerer utroligt godt. Og vi har egentlig, jeg mener, i termer af, at det går op og ned, det går slet ikke op og ned, det er gunstigt. Altså. Og det vil sige, men samtidigt så var det en opbygning af ekstremt store obalanser, og enligt min mening så er det dem, vi skal få fat i. Der kan vi faktisk minske på de her udsvingen. Men vi kan ikke undgå konjunktursvingninger, det tror jeg ikke. Nu har I diskuteret fokus især på, hvad vi kunne gøre i Danmark politisk, men jeg tænker, at nogle af de ting, vi fik i starten fra David Lande og Katarina Juselius om den finansielle krise, kalder også på nogle andre typer af reguleringer. Og altså noget af det, som jeg ikke rigtig synes, I har været inde på, det er den meget store ulighed, der er blevet forstærket igennem de her i den lange periode, der er gået forud for finanskrisen. Og jeg tænker, at der er et meget stort behov for det her med regulering af den finansielle sektor. Men jeg forstod David Landau som lidt, hvad skal man sige, opgivende på forhånd, at det er også farligt at regulere, og så går vandet bare et andet sted hen, og så videre. Altså, er det virkelig så umuligt? Jeg kan godt forstå, at der er grænser for, hvad vi kan gøre i Danmark, men vi kan jo diskutere, hvad er det for visioner, vi skal fremme internationalt, for at prøve at ændre alvorligt på den måde, som den finansielle sektor fungerer på. Kan vi gøre noget der? Der er mange ting. Der er ulighed, som jo selvfølgelig i USA var voksende op til krisen, og der er nogen, der mener, at subprime-lånene var en måde at sikre et vist forbrug af de folk, der sakkede bagud på grund af faldende produktivitet. Men jeg er ikke sikker på, at jeg er så enig i præmissen. Det er rigtigt, at meget stor ulighed kan være et problem. Jeg tror aldrig, der har været mere flugt ud af fattigdom, end der er i øjeblikket. Der er aldrig et tidspunkt i historien, hvor de fattige folk er blevet mere rige, og en meget stor del af den udvikling skyldes den finansielle sektor. Der er gang i microfinance, der er en kæmpe vækst i Indien, selv Afrika begynder man at høre ting om. Det skyldes kapitals bevægelighed, og der er slet ikke for mig at se et... der er ulighedsproblemer i visse sammenhæng, men det store billede for mig er et af en verden i fremgang, og hvor fattige folk kommer ud af fattigdom hurtigere, end de nogensinde har gjort før. Og regulering i Danmark, jeg mener, vi forsøger nogle gode ting. Jeg mener, folk undervurderer, hvor enormt stor velstand den finansielle sektor skaber. Vores realkreditlån, som tillader os som unge at købe et hus eller en lejlighed, selvom vi ikke har så mange penge, og bo et sted, vi synes er godt, og have en familie, og betale af hen over årene til en rente, der er vanvittigt lav i Danmark. Vi har et fantastisk velfungerende realkreditsystem. Det er ikke kun på grund af de pengepolitisk lave renter. Det er også på grund af konstruktionen, som er meget begavet. Vi har et fantastisk velfungerende pensionssystem, blandt andet fordi der har været forudtænkende økonomer, der har indført arbejdsmarkedspensioner tidligt osv., som den finansielle sektor også spiller med i. Så for mig at se, er den finansielle sektor en spiller, som gør i det store hele øger velstand og vækst. Selvfølgelig skal vi passe på den, og den skal reguleres i visse ting, men at gøre den til en skurk bag ulighed osv., det tror jeg simpelthen ikke på. Katarina? Altså, jeg holder med om, at den finansielle sektor kan være utrolig effektiv til mange ting, men jeg vil også påstå, at den finansielle sektor faktisk har resulteret i, altså, i en stigende ulighed. Og det ser man rigtig godt i USA, for eksempel. Den här dereguleringen, det var också skattelättelser för den delen, men det var dereguleringar och skattelättelser, de infördes begynnelsen av 40-talet, det var Reagan som satte igång i det. Och det är också helt klart att om man ser på statistiken och så efter det så kan man se att ja, det var växt i välstånd, men det var faktiskt de rika som fick del av den, inte de fattiga. Alltså den 10% levande del av den här inkomstfördelningen, den ökade sin inkomst med cirka 15% från begynnelsen av 40-talet till ända till dagens situation.
mens de rige, faktisk de 1% rige, de, deres indkomster steg med 250%. Så det er altså en meget, meget stor stigning i det her ulighed, og den er delvis altså en funktion av at vi skal se, vi har det deregulerede markedet. Vi har for eksempel, skal vi ta Sydkorea, som har haft kapitalbegrensninger og som voksede 16 gange fra 50'erne til, altså nu her i slutten, til 2010 eller noget lignende, altså en ekstremt stor vækst. Og det var altså uden at have fria kapitalbevægelse. Det samme kan vi se med vores naboland Norge, som er verdens rigeste land. Det ejer også olie for den delen. Men altså, de har klaret sig utroligt godt. Det finns altså rigtig mange eksempler på, at det er ikke dereguleringen som sådan altid, som er nødvendig. For jeg tror at man er nødt til at samtidigt også begrænse de her kapital, de her finansielle bevægelser, det tror jeg. Det er korrekt, at den finansielle sektor er fantastisk væsentlig og vigtig. Men det er konstruktionssektoren jo også, men den voksede jo fra 4% af BNP til 8%, og hvis vi kigger frem, har vi kun en behov for en på 4%. Så det er simpelthen finansielle sektor. Den finansielle sektors andel af bruttonationalproduktet er steget i OECD-landene, og især i lande som USA og England. Men samtidig er den økonomiske vækst, I kan lave en smuk økonomisk analyse, hvor I ser den væksten i den finansielle sektors andel af BNP, og så væksten i OECD-landenes BNP-vækst. Den er negativ, så den korrelation, der kommer frem. Så spørgsmålet er, den afkobling, som jo blandt andet John Kay, som selvfølgelig hans teorier kan givetvis har talt om, den viser jo, at den finansielle sektors vækst, og så dens betydning for det, vi kalder en virkelig økonomi, den er jo ikke rigtigt til at få øje på her de sidste 10 år. Et kort svar. Det er Torben. Ja, altså, jeg mener ikke, der er særlig god evidens for, at vækst i den finansielle sektor, som har været igennem nullerne, har haft en negativ betydning for den økonomiske vækst. Der er enormt meget empiri, som understøtter betydningen af adgang til kreditter til at kunne finansiere investeringer. Så på den måde er kreditgivning jo utrolig vigtig for vækst. Og for eksempel de eksempler, som David nævnte med ulande, hvor mikrokredit og så videre har haft nogle gavnlige effekter. Det er jo netop fordi, man har kunnet komme ind og løse nogle kreditproblemer, der har været der. Det er ikke dermed sagt, at alt, hvad der foregår i den finansielle sektor, er fantastisk, og der ikke sker fejl, der sker meget store fejl. Men det, der netop er pointen her, og som er det sindssygt svære ved regulering, det er, at det finansielle system udfører nogle funktioner, som er utrolig vigtige for os. Det kan være, at vi kan flytte forbrug over tid, vi kan flytte i bolig, når vi finder en kæreste i 20-årsalderen, ikke skal bo hjemme med forældrene osv. Vi kan udglatte, hvis vi mister indkomst osv. Vi kan afdække risici via forskellige finansielle produkter. Og det er jo meget af det, der sker. Men det, der kan afdække risiko, det kan selvfølgelig også bruges til at spekulere i. Ikke? Og så har vi, hvornår kan vi tage stilling til, om det faktisk er en spekulativ position, eller det er en risikoafdækningsposition. Og meget af debatten, det går så ligesom ud fra, at man kan lave en skarp sondring. Det kan man ikke i praksis, desværre. Og det er derfor, det er så vanskeligt. Men at gøre... Jeg vil nødt til at komme med en kommentar til det med ulighed, for jeg synes også, det er lidt for... Det er helt klart været stigende ulighed i mange OECD-lande, og jeg mener, det er et problem, men at tilskrive det i den finansielle sektor, det er på en måde at give den for stor betydning. Der er sket rigtig meget på produktionssiden, på krav til kvalifikationer, på flytning af produktion globalt på grund af globalisering osv., som simpelthen har øget præmierne på high skills, og det er en væsentlig del af årsagen til den stigende ulighed. Det er også en væsentlig del af årsagen til, at dem i bunden ikke har kunne følge med, fordi det er dem, der i første omgang især har været presset af, at et stort udbud af lavt uddannet arbejdskraft til meget lave lønninger er kommet ind på den globale økonomiske scene. Så det er nogle andre mekanismer, men det ændrer ikke ved, at det er et problem. Det, der man kan sige, er skæbnens paradoks, det er, at i de lande, hvor man ikke har styr på finanspolitikken,
der kommer til at gå ud over de dårligt stillede i to omgange. Først var der en udvikling gennem nullerne, de ikke fik del i, at de blev dårligere stillet. Og når man skal lave opstramninger i de offentlige finanser, så er det meget svært at gøre, uden det går ud over de dårligt stillede, fordi man laver opstramninger af sociale sikkerhedsnet og sådan nogle ting. Og hvem går det mest ud over? Det går mest ud over de dårligt stillede. Så det er faktisk argument for, at hvis man virkelig vil sikre sig, at velfærdssamfundet kan fungere og tage sig af fordelingsspørgsmål og så videre, så er det vigtigt at have styr på de offentlige finanser, så man kan hjælpe, når man skal kunne hjælpe. Jeg tænkte på, om I kunne uddybe, hvad en modcyklisk kapitalbuffer er, og hvad dens funktion er der. Ja, altså det, i mit eksempel med egenkapital og gæld, der havde jeg et eksempel, hvor virksomheden skulle have 10% egenkapital af aktiver. Nu kunne du jo så vedtage, at i gode perioder, hvor økonomien boomer derudad, der laver vi 12% krav, så de skal bygge lidt op. Og når så det begynder at gå rigtig dårligt, så sætter vi kravet ned, så de faktisk, selvom de bliver ramt af tab, ikke bliver tvunget ud i at lave de der tvangssalg. Kan du huske mit eksempel? Der havde jeg det sådan, at når det gik nedad med aktiverne, hvis de så ikke kan rejse ny kapital, så skal de til at sælge ud af aktiverne. Hvis du slækker på kravet til de 10% og gør det 6%, så behøver den ikke at sælge ud af lige så meget. Det kæmpestore problem er at identificere, hvornår skal vi slække, hvornår er vi i en lavcykel, som gør, at vi skal sætte kravene ned, hvornår boomer det nok til, at vi skal sætte det op. Men det betyder simpelthen at lægge til side, eller lave større stødpuder, når det går godt, tillade, at stødpuderne bliver lidt tyndere, når det går dårligt. Ja, jeg vil gerne sige, altså omkring den her krise, så siger man jo krise og ubalance, og så tænker jeg på, er det mere nuanceret, er der faktisk nogle positive effekter af den her periode i historien? Det er et rigtig godt spørgsmål. Altså der er jo nogle kyniker, der siger, at man skal aldrig miste en krise til at få lavet nogle af de reformer, man ikke kan få gennemført. Og man kan jo også se, at mange politikere, herunder også nogle danske politikere, har brugt krisen som forklaring på nogle ting, de har gennemført, hvor den dybere forklaring faktisk har været noget andet. Men alle kan forstå, når der er krise, og vi ser de der grafer, så er det noget forfærdeligt noget. Nogle gange kan det jo også kampe den anden vej, når det, for eksempel i nogle sydeuropæiske lande har været svært at få gennemført pensionsreformer. Så er det fordi, man i starten var lidt for hurtigt ude at sige, at når de offentlige finanser er ude af kontrol, så er det fordi, vi skal hjælpe bankerne. Ikke? Og så lige pludselig så siger man, nu skal vi lave pensionsreform. Hvad tænker almindelige folk? Aha, vi skal lave pensionsreformer, jeg skal gå senere på pension, fordi vi skal hjælpe nogle kapitalister i nogle pengeinstitutter. Den hopper vi ikke på. Men de glemte at fortælle, at det egentlig var det politiske ansvar, at de ikke havde fået lavet de pensionsreformer, som de allerede viste inden finanskrisen, der var behov for. Så det er en svær psykologi. Jeg tror dybest set ikke på, at det er sundt at satse på krise, for at man så kan lave de der ting. Det er sådan lidt syg tanke, ikke? Så jeg synes, det er vigtigt, at i tide, at politikerne også har det ansvar, at de får lavet de reformer. Men du vil høre alle erhvervsledere af store virksomheder have en krisefortælling om, hvordan de kom igennem og blev klogere, og det fik dem til at genoverveje deres situation. Vi har en bestyrelsesformand siddende for Carlsberg AS. Jeg er sikker på, at Carlsberg også har en historie om krisen af nogle ting, man lærte, og nogle forretningsgange, man fik optimeret. Ja, heldigvis nikker Flemming, og det er men der er ingen tvivl om, at det er det lærer dig at tænke på, hvad der er din fokus, og hvad skal være din fokus. Vi har været lidt inde på det, men i forhold til regulering, I er nok ikke helt enige om, det skal til, men altså, nu har vi vores erhvervs- og vækstminister derude og siger, at han vil holde bankerne i sådan en kort snor. Så fremt han nu skal gøre det, hvad er det så, han skal foretage regulering for at fortsætte den her skal vi sige, sådan en positiv spiral i meningsmålingerne fra regeringen, og så skal han lave sådan, en skat på finansielle transaktioner, eller hvad er det, der skal til af regulering? Ja, men han skal først og fremmest ikke fokusere på stemmer forhåbentlig, men fokusere på tænke langsigtet, men jeg mener sådan set, at han har, eller det politiske system har fat i mange af de ting, jeg tror, der er en meget høj grad af konsensus om, også i det finansielle system virker. Det var de ting, jeg nævnte, fokus på at have likvide aktiver, fokus på ikke at fonde sig alt for kort og have et bedre match mellem, hvordan du fonder dig. Kig på stærk udlånsvækst, kig på ejendomseksponeringer, kig på de meget store koncentrerede porteføljer. Rigtig god regulering, som jeg tror alle er enige om. Der er også en masse regulering, som kommer frem i medierne, som er populært, populistiske tiltag,
forbud mod short selling, fokus på automatiseret handel, forbud mod CDS-kontrakter, ting som er fuldkommen irrelevante eller måske skadelige. Mit håb er, at de fokuserer på de væsentlige ting, som jeg mener var nogle af de ting, vi kom ind på, at de holder sig fra de mere populistiske tiltag. En transaktionsskat skal man bare forstå, det er en skat, vi betaler. Det er okay, vi kan godt lave det som en skat, men vi skal ikke bilde nogen ind, at det revenue, vi skaffer ved den skat, det er fra de onde bankfolk og fra den ledede finansielle sektor. Nej, det er os, der alle sammen kommer til at betale via lidt lavere afkast på vores pensioner, transaktionsomkostninger. Det bliver lidt dyrere, når Carlsberg AS skal ud og sælge erhvervsobligationer, for de bliver en lille smule mindre likvide, så de bliver lidt billigere, man får lidt mindre ind for at sælge erhvervsobligationer. Det vil sige, altså kapitalomkostningerne bliver lidt højere. Så vi skal bare ikke tro, at hvis vi laver transaktionsskatter, så er det de onde bankfolk, der løser alle vores finansielle problemer. Nej. Vi skal tage stilling til det, om det er en skat, vi kollektivt mener er vigtig at betale, og en god finansieringskilde. Og så kan det godt være, den er relevant. Meget indviklet at gennemføre netop på grund af vandanalogien, jeg kom ind på før. Men hvis vi diskuterer det som en god finansieringskilde, er det relevant. Men lad være med at bilde nogen ind, at det er sådan en mirakelstraf over for de onde banker. Meget kort bemærkning fra Torben. Ja. Jamen, det var til selve det med regulering. Jeg er enig med David, at der sker en rigtig masse ting, som har meget god fornuft. Jeg tror, der er to faremomenter. Det ene det er, at man kammer over og også laver meget detailreguleringer med meget skarp praksis i Finanstilsynet. Fordi nu har lige været det og det eksempel, og så skal man gardere sig med alle de der ting. Den slags ting, de har en tendens til, at de skaber enormt stor træthed, og så på et eller andet tidspunkt, eller for det første skaber de ugennemsuglighed, og så skaber de træthed, og så giver man slip på den. Og så får man sådan noget zigzag. Det er meget uheldigt. Og den anden ting, det var det, vi var lidt inde på tidligere, nemlig politikerne. De er også lidt glemmer erfaringer. De bliver hurtigt nedskrevne, og eksempler var den der modcykliske kapitalbuffer i den der SIFI-regulering, hvor ligesom sige, jamen alle, der har lavet anbefalinger om det her, sagt, at de skal lave det som regel, fordi det politiske system har svært ved at modstå det pres, når det går godt, så er der alle mulige sange om, at det er fantastisk, og det er anderledes den her gang, og I må ikke slå det spæde opsving i gang, og alle de der historier, I skal lave det som regler, så I ikke bliver presset op mod vægen, og måske kommer til at gøre noget, som I fortryder bagefter. Ikke? Og nu laver man alligevel sådan, at vi skal lige tage stilling til det, og så har man allerede lidt glemt den væsentlige lære af krisen. Det skulle så være den sidste, der får ordet nu, eller hvordan ser det ud? Jeg vil gerne høre panelet om, hvor væsentlig en rolle man mener, at vi har beholdt den danske krone, har spillet i forhold til at være, du kaldte det, den dygtige elev i klassen. Og i forbindelse med det vil jeg gerne høre, om panelet mener, at euroen har været en sikring for lande, som hører ind under euroen, eller man mener, at Europa måske ikke har været klar til at få euroen nu? Det er et godt spørgsmål. Fantastisk spørgsmål. Rigtig godt spørgsmål her til sidst. Hvor lang tid får vi, Niels? Torben er den, der ved allermest om det her. Må jeg så ikke starte som den uvidende, så vi vokser i, og bare sige én ting, som jeg synes har været vigtigt. Det er meget vigtigt at tænke på euroen i høj grad som et politisk projekt. Når jeg taler med min far, som har oplevet 2. verdenskrig og flygtet til Sverige, så er det helt centralt. Det er det, at Frankrig og Tyskland ikke kan gå i krig med hinanden. Det skal vi altid huske, inden vi begynder økonomien. Det er et politisk projekt. At der så er lande som Grækenland, Portugal, der måske ikke lige var helt klar til at have den struktur, der skulle til at være eurolande. Det kan man diskutere. Men jeg tror, det er meget vigtigt, at man i eurodiskussionen og i alle de her ting om, skal vi lade Grækenland gå fallit, det er i meget, meget høj grad et politisk spørgsmål om stabilitet og fred. Og det er altså noget, som vi alle ved meget om. Og jeg ved specielt meget om i hvert fald. Så har Torben 1,5 minut til at redegøre for. Jeg vil gerne forsøge at svare først ved euroområdet generelt og så Danmark. Du spurgte til begge ting. Og jeg er 100% enig, det er vigtigt at tænke på det som et politisk projekt. Men selvfølgelig, det politiske projekt har også nogle økonomiske konsekvenser, og man kan sige, at nogle lande helt klart ikke har opfyldt de betingelser, der skulle til for ud fra en økonomisk betragtning at være medlem af et fælles valutaområde. Og her tænker jeg især på nogle sydeuropæiske lande. Og det er selvfølgelig med til at give nogle problemer. Når det er sagt, så vil jeg også sige, at nogle gange så er der sådan en lidt naiv opfattelse af, jamen hvis bare de ikke havde været med i euro, så havde de nemmere kommet igennem det her problem. Og det skal man måske lige huske på, hvordan situationen var før euro. Fordi der kendte vi til kriser, nemlig valutakriser, som var meget hyppige. Fordi at man forsøgte at holde styr på valutakursen, og så kom der pres, og så må man give efter. Og nu har vi set, at nu er det faldet lidt til ro, ikke, på grund af forskellige pakker og andre ting.
at renterne har været faldende for statsobligationer i Sydeuropa, men de steg meget kraftigt på grund af krisen. Ikke? Og så var mange, der sagde, at hvis nu de bare ikke har været med i valutaområdet, så kunne de jo undgå den situation. Ja, det er jeg ikke sikker på, fordi prøv at forestille jer, at Grækenland ikke havde været medlem og havde de her store problemer. Hvor stor en risikopræmie havde der ikke været på at købe græske statsobligationer, fordi den græske drachma så nemt kunne blive nedskrevet med 20%, 30% eller 50%. Og Tyskland havde måske ikke givet hjælp. Og Tyskland havde nok ikke givet hjælp. Så det er lidt mere komplekst, men de har helt klart haft nogle problemer, fordi de ikke har passet til den struktur, der har været inden for Europa, og også fordi, så var der sådan et argument, som blandt venner kaldte Tine-argumentet, there's no alternative, nemlig at man troede, at når først man så var medlem, så indså man, at man var nødt til at ændre de økonomiske strukturer, sådan man passede til at være medlem. Det kan vi bare se, det skete ikke. Med hensyn til Danmark, så er Danmark måske et meget godt eksempel på, vi gør egentlig noget, alle sagde ikke kunne lade sig gøre. Et lille land, der holder fast i en valutakurs, og har ekstremt stor troværdighed om den, så meget, at den danske rente, den danske statsobligationsrente, har været lavere end den tyske. Hvis det her havde været for 10 år siden, du har spurgt, kan du forestille dig, at den danske rente nogensinde kommer under den tyske, så ville jeg sagt nej. Og hvis jeg havde sagt ja, så ville dem, der havde været her, de ville have sagt, at det er en landsbytosser, der havde sluppet den løs. Fordi det var helt ude af tankebanen. Det er så et tegn på den styr, vi har haft på økonomien, den ekstremt store troværdighed. Den er så købt efter rigtig mange år, hvor politikerne har været klar over den disciplin, der har været nødvendig, når man er en lille økonomi, der skal have styr på sin fastkurspolitik. Så har der været nogle ting under krisen. Du var sådan lige lidt inde på det, at det bliver lige pludselig et problem, når pengeinstitutterne de er finansieret noget, der ikke er i kroner, fordi det er sådan den måde, man traditionelt tænker på det, og så er det altid noget, man kan håndtere med Nationalbanken. Men når vi lige pludselig har nogle pengeinstitutter, der er finansieret kort i udenlandsk valuta, og de udenlandske kapital bliver trukket hjem, så er der lige pludselig et pres på kronen, og I kan se, at Nationalbanken har i dag en valutareserve, som, jeg kan ikke huske det helt præcist, men i runde termer, dobbelt så høj, som den var før finanskrisen, fordi man har indset, at man er nødt til at have meget større stødpude for at kunne håndtere det, der sker i det finansielle system. 500 milliarder eller ja. Det er og det er selvfølgelig en omkostning, fordi det er dybest set nogle hvis du tolker lidt bogstaveligt, det er nogle penge, der ligger i kassebeholdningen, som egentlig kunne være til forrentning. Men det er jo så en pris, man betaler for at understøtte det system. Jamen så vil jeg sige tak til panelet, og tak til... Tak.